I har i hvert fald ikke udlagt så mange hotelværelser, hvis vi gør det, så har vi med at lave dem igen. Ja, så har vi altid værktøj med, så vi kan lave det. Og vi mangler også den der Boeing et eller andet. Ja, vi har opfundet noget nyt, der hedder nordjyske rockstars, tror jeg. Det er rockstars med hjertet på rette sted. Som godt kan gå til den og være lidt vild i det, men så rytter de op bagefter. Fordi de er ordentligt opdrager. Vi har først så udsat på de sene nattimer, så lige med en seng sammen eller sådan et eller andet, fordi den er gået til. Jamen, Steffen og mig mødtes i børnehaveklassen, og så begyndte vi at spille computerspil sammen efter skole. Og i 6. klasse begyndte jeg at gå til guitar. Og jeg tror, året efter, der begyndte du at gå til guitar. Så vi begyndte at spille sammen, spille guitar sammen efter skole, i stedet for at spille computerspil. Og en af vores klassekammerater spillede trommer, så havde vi sådan en lille band, som vi spillede i efter skole. Og Allan kom så med. Det bliver en lang historie, den her. Det var den lille somkreds, der havde en bas. Ja. Eller hans far havde en bas. Ja. Hans far havde en bas, så ham tæskede vi til, at han skulle spille bas. Selvom han var et år yngre, og det var ikke så velset, da man gik i 7. klasse og skulle ind med fra 6. klasse af. Men han kom med. Og de fik bank. Ja. Og så spillede vi nogle år spillede til klubfester og ungdomsskolefester og sådan nogle ting. Og vores daværende trommeslager flyttede så til Aarhus, så vi fik... Så måtte vi ud og lede efter en trommeslager i vores lille landsby, og der var ikke... Der var kun én anden, der havde trommesæt, og det var så Per. Men ham ville vi helst ikke have med, fordi han gik også en klasse under. Og det var i forvejen skidt nok at have én med, der var der. Jeg gik faktisk i klasse med ham. Allan gik i klasse med ham. Og han fik lov at komme med på prøve først. Men der var faktisk en, der hed Jens Bull, som vi hellere ville have med. Hvorfor var du så ikke fik Jens Bull? Jamen, det kan jeg ikke huske. Han var for heavy. Ja, han var nemlig lidt for, han var for heavy. Jeg var nemmere at manipulere. Ja. Jeg tror ikke, vi turde ringe til ham. Nej. Og manerede han også for meget. Det er spændt. Ja, og det med sounden er jo, tror jeg egentlig bare kommet lidt af sig selv. Vi på et tidspunkt forelskede vi os jo så sådan lidt i 60'er musik og Jimi Hendrix og så videre. Og så skulle man jo have det udstyr, der matchede det, som de havde, de folk, vi så op til og så videre. Så stille og roligt, så tror jeg bare, det kom helt naturligt. Altså også med, at vi fik orgel med og så videre, som også var med til at forme vores lyd. Så jeg tror, det har sådan været et selvfølgelig lidt tilfældigheder og den måde, vi spiller på, og hvad vi sådan har valgt, ligesom det er med så mange andre. Og hvad man kunne få. Vores lokalsamfund, det var begrænset. Det var sådan en ting, vi fandt i pulterkammerne på vores skoler, og hvad vi fandt i laderne ude ved landmænd.